Da Mikkel havde været i hans nye plads, sådan omtrent en 3 ugers tid, der var der diskotek og bodega, og han ville lige kigge forbi. Han skulle bare have sig en enkelt eller to, og så skulle han ellers hjem. For han skulle op og malke en stor flok køer søndag morgen klokken 5. For han var knoldesparker og råberkugleklapper og gyldesprayer og kobattehiv, træk og slipper assistent. Og selvom folk de ser, at der lugter af gylde, så er hans bajer i hvert fald betalt med penge, som han selv har tjent. Nu skete der det, at Mikkel blev forelsket ved allerførste blik. Da pigen ved siden af, hun spurgte om mere, han tødte det var noget skønt musik. Han havde både vasketøj og skiftetøj, men for at nå at være fuldstændig savlig, så havde han glemt at bruge hans deodorant. Så tænkte nu, hvis hun kunne lugte han til daglig, var knoldesparker og råberkugleklapper og gyldesprayer og kobattehiv, træk og slipper assistent. Jamen så nær kotaget, så måtte hun bare have hende bajer var i hvert fald betalt med penge, som han selv havde tjent. Så spurgte hun, om han ville med ud og danse, og Mikkel han kunne sige nej. Han var red for at lugten skulle skræmme hende, men han tødte, han kunne være så fej. Efter de 3 første dans, der var Mikkel begyndt at svede, og han prøvede altså lidt på afstand, så han skulle lugte, hvad han arbejdede med. Men den 4. dans, det var en sjæler, så nu kunne det længere holdes hemmeligt. Hun snuste lige til hans skjort, og så så hun, at toast og dufter så hjemligt. Han spurgte, hvad hun mente med det. Hun sagde, du lugter ligesom min far. Og så gav vi alle sammen gætte, hvad hendes far han var. Ja, han var knoldesparker og råberkugleklapper og gyldesprayer og kobattehiv, træk og slipper assistent. Og selvom folk de siger, at han lugter af gylde, så er hans bajer i hvert fald betalt med penge, som han selv har tjent. Da Mikkel han malkede søndag morgen, helt svimmel af kærlighed, der kom han til at tænke på, at han helt havde glemt at spørge hende, hvad hun hed. Der gik 3 uger før han mødte hende igen. Det var en fredag, han havde weekendfri. Hun hed Jonne, hjem på kaffe, lørdag formiddag klokken 10. Mikkel han kom til at sige jo tak, selvom hun gav ham et mindre chok. For selvfølgelig kunne han lide, men at hilse på hendes forældre, det tødte han var lige tidligt nok. Det gik jo godt nok, for moren hun var ligesom Jonne, og hende og far var en hyggelig mand, som havde en bitte ejendom på 17 tønder sand. Den kunne han selvfølgelig ikke leve af, så han arbejdede på naboens gård. Det havde han gjort siden han blev konfirmeret, og hver dag 47 år som knoldesparker og råberkugleklapper.